Free Software Foundation Europe har givet folk mulighed for at bruge teknologi på en selvstændig måde og i frihed siden 2001. I begyndelsen var det kun noget, der interesserede få. I dag er der stor opmærksomhed på det, fordi digitalisering rækker længere og længere ind i folks liv, ind i virksomheder, organisationer og offentlige administrationer. Det påvirker i stigende grad vores personlige omgivelser og samfundet mere generelt. Den magt, software har, øges også. Intime data kan blive lækket. Software kan bestemme, hvad vi får lov til og ikke får lov til at gøre. Det kan koste os vores frihed, eller sågar vores liv. Det er derfor, vi advokerer for at begrænse proprietær softwares magt, og i stedet fordele magt og adgang bredt gennem fri software, også kendt som open source software. Mange mennesker kender fri software som brugbare programmer og apps, men ideen bag det er meget større og har modstået tidens tand. Den har muliggjort systemer, der danner ryggraden i vores digitale verden. Forskellen mellem fri og proprietær software er, at fri software altid giver os fire rettigheder. Enhver person må frit bruge, studere, dele og forbedre softwaren. Hvis software bliver udviklet under en fri licens, så kan hvem som helst bruge den uden restriktioner, når som helst og hvor som helst. Når kildekoden kan læses af hvem som helst, fører det til mere gennemsigtighed og kan føre til øget sikkerhed. Folk kan arbejde sammen på tværs af landegrænser på at løse problemer, der påvirker hele menneskeheden. De kan dele softwaren, diskutere den og sammen forbedre den. Denne idé har eksisteret i mange årtier, og bevægelsen fortsætter med at vokse og udvikle sig. Antallet af mennesker, der bruger fri software, vokser, og gruppen bliver mere og mere mangfoldig. Og hvis vi gerne vil gøre processen med at forme teknologien mere inkluderende, er vi nødt til at øge vores respekt for hinanden. Vi vil have fri software for at gøre det muligt for alle mennesker i verden at udforme deres teknologi sammen i et miljø, de selv har skabt. Og for at styrke den demokratiske deltagelse i den digitale tidsalder. Samtidig bør vi som bevægelse ikke miste fokus på vores kerneværdier. Brug, undersøg, del, forbedre for alle.